drengene er under redningsaktionen delt op i fire grupper inde i grotten, fire i den første og tre i de øvrige. Og NBSP, AFP Foto Yr Ung To Foto, Yr Ung To Øjenvidner siger ifølge nyhedsbyrået Reuters, at en 6., 7. og 8. person er båret ud fra en oversvømmet grotte i det nordlige Thailand. En 5. dreng blev reddet ud fra Tham Luang-grotterne i det nordlige Thailand tidligere mandag, hvor ambulance kørte væk fra grotten med blinkende lygter. Den anden fase af redningsaktionen blev indledt omkring 6 timer tidligere, mandag formiddag kl. 11 lokal tid, kl. 6 dansk tid. Sent søndag aften oplyste provinsguvernør Narungsako Sutanakorn, at redningsoperationen ville blive stillet i bero i mellem 10 og 20 timer, blandt andet fordi dykkernes siltflasker skulle fyldes igen. 6 spillere og træneren af fodboldholdet Vildsvinene er stadig fanget inde i grotten, efter at udenlandske og thailandske dykkere nu har reddet 5 drenge ud. Thailands indenrigsminister, Anupong Paulienda, siger mandag, at drengene, som blev reddet ud søndag, har det godt og tilsyneladende er raske, men at de skal gennem yderligere medicinske undersøgelser. Tilsammen deltager 90 specialdykkere i operationen. 50 af disse er fra udlandet. Paulienda siger, at det er de samme dykkere, der søndag fik 4 drenge ud, som er sat ind for at hente de resterende. 2 dykkere svømmer med en dreng ad gangen gennem den oversvømmede grot, hvor de flere steder kan komme op til overfladen, og hvor de kan få hjælp til at skifte iltflasker af andre dykkere. Drengene er under redningsaktionen delt op i 4 grupper inde i grotten, 4 i den første og 3 i de øvrige. Fodboldtræneren skal efter planen være den sidste til at komme ud ifølge lokale kilder.